Jamen, jeg er sindssygt bæret over at have fået den her pris fra ledernes til ansvar inden for bæredygtighed. Så mange dygtige, både de andre nominerede, jeg var op mod, men også alle øvrige, der sådan er blevet nomineret til det her, som der sagtens skulle have vundet den her pris. Jeg er meget stolt over, når jeg kigger rundt sådan i landskabet og ser, hvor mange gode ting, der er i gang, at det alligevel er mig, der skal ende med at stå med den her. Det er jeg utrolig glad for. Jeg synes, den her pris den går i høj grad lige så meget ud til min partner, som lige nu er i Nicaragua, og han er faktisk lige landet i Peru nu her for et døgn siden, som laver alt det arbejde, vi laver med udviklingsprojekter, med bønderne og klimaforbedringer. Så den her den er mindst lige så meget til ham for hans arbejde. Ja, der var rigtig mange gode oplæg i dag fra de nominerede. Det jeg nok blev mest værk i, hvis jeg må tage en ting med, så var det Jespers historie omkring hans frivillighed og hvordan han hjælper stiknarkomaner med at komme på fod igen og være der for dem på den måde, de lige har behov for. Så hans historie omkring lige pludselig at sidde til bords med en, han havde været inde med ham for 3 år siden, det var virkelig noget, der gjorde indtryk. Jeg tror, noget af det, jeg tager med mig herfra, det er nogle af de ting, der blev sagt omkring frivillighed, og det der med at egentlig at skabe en fælles mål og være fælles om en ting. Hvor stor en drivkraft det kan være for folk, og det at have et tilhørsforhold, synes jeg giver virkelig god mening, og er noget, vi kan bruge i alt, overalt, hvor vi bevæger os, om det er i firmaregi eller familie eller i vores sportsliv eller hvad det må være, så det synes jeg, det var meget inspirerende at høre om.